Der har længe gået rygter om, at Carlsberg Sport vil indgå et nyt sponsorat af en dansk sportsklub. Og hvis rygtet taler sandt, så kan der ifølge pålidelige kilder blive tale om et noget overraskende valg. Flere eksperter mener dog, der er tale om en klub med usædvanligt mange unge talenter. Og så er der jo selvfølgelig Danmarks nye superstjerne. Og rygter om Carlsberg Sports mulige sponsorat har allerede spredt sig som en steppebrand. Mange sportsbutikker kan berette, at det ikke længere er navne som Ronaldo og Messi, kunderne vil have tryk på deres trøjer. Nu er der kun ét navn, der tæller. I Bollywood har historien givet inspiration til en ny film. अभी ध्यान हुआ है जी इनका मेरी माँ के साथ कितना अन्याय हुआ भगवान मेरा सुहाग लुट गया मेरी माँ कितना अच्छा हो रही है ना वेरी नेचुरल कंटिन्यू Ja, og så er det måske på tide, at vi hører lidt fra hovedpersonen selv. Og hvor befinder du dig lige nu? Ja, jeg får desværre at vide, at vi ikke har nogen forbindelse. Ja, okay. Det viser sig faktisk, at han hellere vil til træning, end at tale med os. Dejligt, at der stadig er spillere, der tænker mere på holdet end på sig selv. Det var alt for os. På gensyn.